Nu er hun i hvert fald klar igen. Hun har fået nye tænder på der. Ny kassette, tror jeg det hedder. Ny kæde. Den der er blevet strammet. Der er blevet renset der indeni. Der var sådan en... Inde i dem der er der jo de der kugler der, som jeg måske har fortalt om før. Og så er der en kejle også, åbenbart. Og den kejle, den var knækket. Og så var den røget ind i alle de der kugler, så der var bare sådan masser af metalstumper og sådan noget der. Så det har han renset. Og hvad har han mere? Nå ja, så har han skiftet wiren til de store gear også. Jeg synes, der var et eller andet mere, han havde lavet. Han har i hvert fald givet den en ordentlig omgang, og det er bare mega dejligt. Men det kostede også over 100 euro. Så han har fandme også bare gjort et godt stykke arbejde, det kan jeg godt sige. Nej, det er sgu dejligt. Den kørte bare som en drøm herude. Virkelig. Så ja, dagene kan hurtigt ændre sig herude. Men nu skal jeg lige kigge på kort og se, hvordan jeg skal planlægge de næste par dage. Og lige finde ud af, hvordan jeg skal få det hele sat sammen med, at det passer med, at jeg når frem i god tid. Jeg skal jo være der lige om lidt. Jeg må jo gerne komme før tid. Og jeg skal faktisk mødes med min mor i næste uge. Hun kommer. Så det bliver også dejligt, så det er det, jeg lige skal have planlagt, at jeg er der, hvor hun er på samme tid. Så det er fandme hyggeligt. Ja. Jeg skal bare lige have noget mere tøj på. Det bliver så sat hernede med. Ja, god aften. Hej. Prøv lige at se de efterårsfarver. Oh my god. Og min lille cykel. Og min lille telt, som jeg lige skal til at pakke sammen. Ja, jeg troede jo. Sådan der. Der skulle jo være mega meget regnvejr i morgen, hele dagen. Og det har de afmeldt, så jeg lige. Så jeg troede faktisk, at jeg sådan skulle til at finde et sted sådan at være. Men det behøver jeg ikke alligevel. Så nu tager jeg det bare helt stille og roligt. Altså jeg har sådan en rimelig god tid, indtil min mor kommer. Indtil videre. Nu skal jeg selvfølgelig passe på, at jeg ikke tager mig alt for god tid. Men jeg kører 60 km i dag, tror jeg der er, eller 70 eller sådan noget. Til en strand, jeg har fundet. Der ligger sådan lidt afsides ud. Jeg tror også, der er en kota. Er der på nogle af billederne. Men nu må vi se. Ja, og så er jeg der. Og så er jeg der tidlig i eftermiddag, tror jeg. Og slapper af. Og hygger mig indtil i morgen. Og så tager jeg endnu en kort dag. Og så ser vi lige, hvornår jeg krydser grænsen til Sverige. Om det så bliver i morgen eller i overmorgen. Og så skal jeg mod Gällivare og mødes med min mor til på søndag. Men altså, jeg skal jo bare nyde naturen. Det kan være, at jeg tager nogle dagsture ud, hvis jeg finder et eller andet lille bjerg eller et eller andet. Det kunne også være nice at bruge en dag på det. Så, lige nu, der er jeg bare i hyggemode. Jeg skal ned og købe nogle snacks. Det er faktisk det eneste, jeg mangler. Og ellers så har jeg faktisk mad nok til lige at kunne klare mig et par dage. Så alt er godt herfra. Så længe det ikke regner, så er jeg faktisk ret glad og tilfreds. Og det bliver så ikke så meget i dag, og det skulle være sådan en skiftende skydække. Jeg kan faktisk se noget blåt lige nu. What? Det er sindssygt. Så, det kan være, at jeg også får solen at se på et tidspunkt i dag. Men ja, jeg er sgu rimelig heldig med det vejr her. Jeg skal nok klare mig. Det er fint. Vi kører ud. Mig og cyklen, der er ready to go. Og jeg ved faktisk ikke, om I kan se. Kan I huske, jeg sagde, at jeg havde mistet min wirelås? Den har jeg fundet. så nu har jeg 2 lås. Den lå i bunden af den ene taske. Så jeg har styr på mine ting. For det meste. Men nu har jeg 2 lås, så det kan man jo også altid bruge, ikke? Nå, nu sker der lige noget. Det er fordi, det skal faktisk stadigvæk regne i morgen. Jeg har lige tjekket vejrudsigten igen, og det kan godt være, at jeg lige har kigget forkert, da jeg så, at det ikke skulle regne. Jeg ved det ikke. Men det skal stadig regne i morgen, og det er meget heldigt, i og med, at jeg faktisk i går tog den beslutning, at jeg skrev til en rensdyrfarm cirka 50 km væk, for at høre, om de havde brug for hjælp en dag, fordi jeg gerne vil undgå regnen, og fordi jeg har god tid.
Så jeg skrev og spurgte, om jeg må komme i dag, arbejde i morgen, og så tage afsted torsdag, og så hjælpe på deres skov i bytte for en overnatning og et bad. Eller at jeg bare kan slå et telt op hos dem, og så altså kan have noget indenfor. Og de har så lige svaret, at det godt kan være, måske. Men det ligger alligevel i samme retning, som den strand, jeg gerne vil køre til. Ja, sådan nogenlunde i samme retning. Så nu venter jeg lige på at høre, hvad de svarer igen. Jeg har sagt, at jeg kan komme her i eftermiddag. Så hvis de svarer, ja, vi har brug for din hjælp, du kan godt komme en dag og få en overnatning og hjælpe på gården, så kører jeg derhen. Og hvis de siger nej, så kører jeg bare til den strand, jeg alligevel havde planlagt. Og så kan det være, at jeg bare hygger der en dag i morgen, eller så kan det være, at regnen ikke er så slem som forventet. Det sker jo også tit. Så det er lige en af de ting, der lige sker. Så nu må vi se, om jeg skal være på en rensdyrfarm i morgen. Det kunne være fucking hyggeligt. Og ellers så er det jo også bare lækkert det andet sted, jeg har fundet. Og så må vi se, hvad der sker. Så nu kører jeg bare nordvest mod Ranujärvi, tror jeg. Ja, det må vi se. Det bliver spændende. Sweden. Sweden, ja. Okay, no problem. No, a bit. It's fine. Nå, så fik jeg lige endnu en lille snak inde ved købmanden. Det er hyggeligt. Han gav også lige en lille Kinder Bueno et eller andet. Så tak for det. Jeg forstod ikke et ord, hvad han sagde, men han var venlig. Så nu er kursen faktisk sat mod rensdyrfarmen. Jeg er ikke helt sikker på, hvad de har brug for hjælp til, men de har sagt, at jeg er velkommen. Så der cykler jeg hen nu, der er lidt over 60 km. Og så ser vi, hvad det kan. Det bliver spændende. Lidt kulturudveksling. Og så er der lige sket noget stort. Jeg har lige set på det her kort. Arctic Circle. Og jeg er der! Oh my god! Jeg er nord for Polarcirklen! Ah, crazy. Kæft mand, så er der sgu næsten redt op til i aften. Jeg er på rensdyrfarmen, så mest er det bare et hus. Men jeg kom og blev inviteret ind på aftensmad og kaffe, og selvom klokken kun var 4, men det er tidlig aftensmad herovre åbenbart. Vi skal ud og fodre rensdyrene lige om lidt, så det bliver hyggeligt. De er mega søde. Og så har jeg fået lov til at sove herovre i butikken, så jeg ikke behøver at slå mit telt op. Og har fået en lille madras. Så her skal jeg være hele dagen i morgen. Han prøver lige at se, om han kan finde på et eller andet, jeg kan lave. Men han tror ikke, han har noget. Men det... Ja, det ser vi på. Jeg må gerne være her i morgen i hvert fald også. Så ej, det er sgu dejligt. Mega sødt. Så ja, jeg skrev jo bare til dem og spurgte, om jeg måtte komme. Så det tror jeg heller ikke, de havde prøvet før. Men dejligt, at de tager sig tid til at... Han sad bare lige og snakkede, og jeg havde jo en masse spørgsmål til, hvordan sådan rensdyrhyrdning, hvordan det foregår, og hvordan... en masse spørgsmål til Finland egentlig generelt. Så det er fedt. Så dejligt sted. Vuolu Reindeer Farm. Scratching the skin. Yes. This one has already cleaned. Ja. Og så er det ved at være godnat herfra. Vi har været ude og fået rensdyr, og jeg har været i sauna, og har bare siddet og snakket på sofaen hele aftenen. Så det er sgu hyggeligt. Nu må vi se, om det overhovedet kommer til at regne så meget i morgen, som de egentlig havde lovet, at det ville, eller om det bare bliver mig, der kommer til at intrude i andre folks liv uden grund. Men jeg får en hviledag, og de siger, at det ikke er noget problem. Så nu må vi se, hvad jeg får dagen til at gå med i morgen. Nat, nat.